Hej så sammen, velkommen til den her video. I dag så skal mig og Sigurd MV1 i et 30-30 løgnblok. Yeah. Ja. Det bliver rigtig godt. Just got muted. Jeg har lige mødt mig selv. Eller, jeg kommer til at snyde. Okay? Jeg tror helt sikkert, det er mig, der vinder. Jeg er jo bare så professionel. Just got unmuted. Jeg kommer til at vinde så meget. Nej, det skulle da så meget mig. Nej, jeg vinder, fordi jeg er så god. Nej, jeg er endnu bedre. Jeg lå engang ikke til at lave en video, og så vandt jeg over mod dig, okay? Det er ikke rigtigt. Nu skulle du lade mig at løbe. Okay, så det er løgn. Jeg sagde, det var løgn. Det er sådan noget i tiden. Okay, jeg har æblet på, okay? Prøv at se med et nyt navn, Soft2TP on YouTube. Soft2DPIC, okay? Det står for DPIC, okay? Så lad os starte. Og så lad os hakke nogle bølgbøks. Hakke. Oh my god, du ved ikke, hvad jeg lige fik. Hvad fik du? Det ser jeg ikke. Jeg fik også noget lidt godt. Torsik, jeg skal lige noget. Just ja. Got muted. Ej, nu snyder vi. Prøv at se, vi giver points, ikke? Vi giver os selv dem. Der skal os 1000. Vi skal lige spørge, vores navn er. Let's get it. Se hvor mange vi fik. Ikke sig det til ham. Just got unmuted. Okay, godt, jeg er tilbage. Ja. Hvad sagde du lige? Jeg skal bare lige købe ammo. Okay. Ja, til en ting. Det er jo armor og alt muligt, eller hvad? Ja. Hvad er noget armor? Diamond armor. Hey, nej, du kan ikke være min. Jeg har ikke været nervøs, okay? Jeg har ikke været nervøs. Jo, ja, jeg håber alle stemmer på mig, okay? Jeg skriver ned i kommentarfeltet, hvem I stemmer på. Ja, ikke smule frem. Og man skal jo aldrig snyde os i sådan noget NBA. Det er jo dumt. Jeg har 9 af de der bytte ting. Åh, det skulle jeg ikke have sagt. Hvad? Hvordan tog du sandwich? Det er en ting. Nå. Jeg troede lige. Hvordan er du så god? Så er det der mig, hvor tænker du lige for at lukke blocks? Oh my god, du vil ikke være lige for at lukke blocks. Jeg skal til på et back room. Nej, kan du ikke til på et back room? Oh my god. No way. Oh no. Du vil ikke være lige for at lukke blocks. Sig det. Eller dræber! Jeg siger det ikke. Dræber jeg dig. Nej, okay. Okay, slet. Jeg har
tror du? Han er jo sød. Og ja, jeg har også det her musik, der skal jeg lige slå fra. Hvordan skal den kun en? Pis, pis, pis. Jeg er glad, når du skal på toilet eller noget. Så kan jeg lige nakke dig. Og du må ikke tage en anden ting. Okay. Jeg skulle ellers lige til at tage din. Hvor har du fået den? Jeg fik din løg. Den er ikke heldig. Har du købt sådan noget lock i noget? Men, hvad for en pickaxe har du? Hvordan one-shot du den? Og du så hinder. Jeg heller ikke, jeg tror heller ikke. Se, jeg one-shot, ikke? Hold, det er ikke en pose. Du må ikke dræbe mig. Okay, du må godt tænke, at jeg kan blokke til mig. Tak. Så giver du mig en chance nu, og har fået alle de der pose. Ja. Har du noget ødelægt? Det har jeg. Er du hej? Ødelægte? Hvorfor har du ikke ødelægte? Ødelægte? Okay, hvorfor lige, kan du ikke ødelægte? Hvorfor har du ikke ødelægte? Okay, jeg prøver ikke den. Du har ikke ødelægte. Du hugger den ikke. Du sagde, du havde ødelægte. Jeg ødelægger den for dig, Sig, hvorfor lægger mig her? Prøv at se, jeg one-shot den. Og jeg skal fight? Okay, det er. Ui! Nej, vi skal ikke fight, Med trompet! Fæld! Med trompet! Du sagde, vi ikke skulle fight, altså fight ud. Nu skal jeg tilbage, om jeg har så mange apparater. Oh my god, jeg har mange apparater, jeg fik så mange for dig, seriøst. Jeg havde ikke nogen. Nej, helle. Nu kan jeg ikke så giver den ikke, så når man ikke har... Jeg lurer ikke engang her. Jeg lurer ikke engang, tykker. Hvor er du hen? Du må ikke dræbe dem. Oh my god, du vil ikke mange briller. Vent, skal jeg købe den her? Eller den her? Jeg købte den her. Oh, men jeg gider ikke at købe den, fordi jeg har det der. Okay, skal jeg købe den her? Jeg gjorde det! Jeg har så insane! Hvad er der? Prøv at se, hvad jeg har. Jeg bliver kæmpe! Fik jeg lige en sky? Jeg fik en sky. Hey, vi er ikke krig! Nej! Yes! Nej, hallo, vi er ikke krig, sagde du. Og jeg skal komme over og drippe dig, okay. Jeg tror godt, at lave krig nu. Er du sikker? Ja, på grund af jeres snebolde. Jo. Hvad ved, jeg kaster en over på dig. Okay, kom over til mig. Kom over til mig så. Jeg er faktisk ikke over. Ikke kom over til mig. Kom, du. Hvor er min armo hen? Min armo! Der er elementer, fik jeg den til. Jeg sætter mig bare lige ud. Men nej, jeg har et race blæ...
Ej. Sigurd. Okay. Hvorfor skal du så gøre sådan noget mod mig? Okay, så jeg viser dig. Med Rage Blade. Nej, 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 Sigurd. Hvor er en chance for at vinde? Nej, fordi jeg har stadigvæk... Snyder så meget. I det mindste kan jeg købe den her. Vi kan bare se den her. Nej. Eller jo, det kan jeg faktisk godt. Jeg var lige sagt det. Vil du se, hvad jeg har? Se den her. Hvad? Jeg købte den. Giv mig også en chance. Bro. Du var du er i gang med noget. Jeg fik en dinosaur. Det er min. Giv mig den. Så får jeg en chance. Jeg kan ikke engang give det. Jeg kan ikke engang give det. To sig, jeg skal lige... Jeg skal lige gøre noget. Just got muted. Just got unmuted. Oh yeah, it's bae. Bare lige at angribe mig. Det gør jeg faktisk godt. Prøv at se, hvad jeg har. Du har stadig den der. Ja, så tænkte jeg nok. Kom. Ui. Push mig. Jeg kan ikke puste det. Hvordan kommer jeg derover? Blocks. Jeg er ikke nogen blocks. Jeg har en kanon. Okay, kom så. Upti. Jeg fik balloner, så jeg kan godt bruge kanon. Se. Hvad er jeg? Må du ikke bruge... Jeg er ikke klar, når jeg ikke kan fight. Nå, det går nærmest. Og så falder jeg ned i voiden. Wow. Jeg ønsker, jeg havde en bue nu. Du skal lige give mig en chance, så gider jeg ikke spille. Wow. Jeg skal bare lige vente 24 sekunder. 24 sekunder. Okay, 24 sekunder slå i. 20 sekunder. 19. 18. 17. Du må ikke hugge den der. Hugge hvad? Oh my god, du vil ikke være lige... Okay, ikke der. 7. Nej, ikke nu. Jeg er klar. Er jeg klar? Nu! Peter Black Bowls. Har du ikke givet sig bedre? Nej, hvordan? Det er din verden, din! Ja, det er ikke Minecraft. Det er dig, der har lavet den, okay? Ja. Nu bruger jeg din kanon. Kan vi ikke sige, at vi er i gang med at hugge hinanden sengen nu? Okay. Du hugger nemlig aldrig min. Ja, det gør jeg faktisk. Ja, det gør du ikke. Ja. Hvorfor fejler jeg altid, når jeg gør det der? Du er ikke dum. Nej, jeg havde balloner. Det har du også lige før! Jeg fik dem fra en lucky block. Lige præcis bagefter! Nej, efter jeg havde dræbt dig. Der er sygt mange lucky blocks på den der ø. Så kommer jeg pushe dig. Du kommer ind til at kunne hugge mig til. Nu
Flyver du i en luftballon? Ja. Den er nemlig OP. Den er bedre end din. Oh my god, jeg har mange meget også. Jeg køber den. Nej. Hvad tror du, at jeg køber? Det ved jeg ikke. Der er vel noget dårligt for mig. Og godt for dig. Jeg har luftballon med pisse dårlig. Selvfølgelig. Du må ikke dræbe mig. Hvor er du henne? Nå, jeg vil godt tænde en seng, ikke? Nej. Det må jo, du faktisk jo, ikke. Jo, vi må godt tænde en seng. Kan du ikke snart dø, ellers så tror jeg, du hacker. Tror jeg ikke. Nej, du er død. Du kan se, hvor meget. Hvordan døde du lige der? Jeg troede, jeg sagde, hvor meget bedre end dig. Men er du på at lade sig stille? Hvorfor dør du på et skud? Hvad spiste du lige? Nå, ikke. Hvad var det? Det var ikke. Nå, det er nok de der blåde ting, der går. Det var en speed pie, tror jeg. Så må du ikke bruge den der gun, hvis den one-shotter. Okay. Hvor skader jeg så meget, altså? Hvis du ikke dør nu, så tror jeg, du hacker. Det gør jeg. Jeg har også en kanon. Jeg sagde, du ikke må skyde i. Du hacker. Skal du skyde dig også dø? Jeg tror, du skyder, at du hacker. Skud mig lige, så jeg rundede, vel? Jeg har ikke min bue. 360 no-scope. Så må du heller ikke... Så må vi ikke dræbe hinanden. 360 no-scope. Jo, du må godt dræbe. Du dræber bare mig. Nej, du kan dræbe. Har du flere balloner? Nej, ikke. Hvor er du så? Du må være nødt at dræbe. Hvorfor er Infinite Iron? Ja, jeg fik bare sygt meget Iron, så spillede glitchet. Jeg ved ikke helt, hvad der skete. Okay. Det er også lidt mærkeligt. Nogle gange kan jeg spille godt glitchet. Det sker tit. Ja, det er lidt mærkeligt. Så må du heller ikke dræbe mig lige nu. Den er jo sygt god. Iron dagger. Okay, jo. Alle daggers er gode, okay? Ikke dem. Hvordan kan spillet glitche meget egentlig? Så man får infinite iron. Nu har jeg en søs. Normal bue på grund af dig. Er det den? Jeg har en normal bue.
Hvordan? Ja, køb den nu. Elsker balloner. Åh, balloner. De tager nok blive frugt. Så? Skal vi lave krig? Nej, lad os ikke lave krig. Jeg skal bare lige... Jeg skal lige nej, gå lige væk. Wow. Spiser lige mine pie, så. Du må ikke dræbe mig nu. Men jeg har et par gode ting. Hvad er det der? Nu tror du, Hager. Det gør jeg ikke. Alle sengen dør snart. Jeg tror ikke, at det er rødt. Alle sengen dør nu. Nu kan vi godt lade kring. Kom så, du skal dø nu. Nå! Boo, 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 du har ikke. Jo, jeg har lige købt den. Me look block. Må ikke have min datter blok. Du er så OP. Det er ikke engang så OP. Jo, jeg er ikke så OP. Du må ikke tage min showroom. Den er inde i midten. Jeg skal tilbage til min base. Jeg skal lige... Ja. Du kan bare skubbe mig ud af Void. Du tager den der fisk. Jeg spiser lige mine ting, og ikke tænker på det. Okay. 1000 hvad? Bare ikke. Jeg må lige spise mit fred. Okay, jeg spiser bare gulerødder. Jeg har hørt, at der er nogen, der stiger på min klasse, der kommer en ny update med gulerødder. Hvad? Er det rigtigt, at der kommer en ny update med gulerødder? Altså, med farmerklippet? Mm. Ja. Er dem, du spiser? Hvad er det? Nej, det er ikke noget. Se, jeg har mit tør. Jeg må lige spise mine gulerødder i fred. Hvad er det? Har du sådan nogle glimtede gulerødder? Ui, ja. Som en speciel nogen. Så vil se. Og du har bare ikke skubt mod over. Nå, ja, hej. Hej. Hvad, jeg hørte dig viske et eller andet. Hvad var det? Nej, jeg viske ikke. Okay. Prøv at bruge kanon. Jeg spiser bare lige min gulerod. Jeg må lige spise min gulerod fred. Okay, jeg siger til, når du skal stoppe med at spise gulerødder. Du skal ikke have de gulerødder. Nej, prøv. Okay. Wow! Veldig. Nej! Jeg kan bare lige give mig en chance. Jeg vil ikke have dit solo. Ej, jeg dør! Og jeg havde ikke glemt, at jeg havde det længere. Wow! Hvad løber? Åh oh, nej, jeg dør. Jeg dør. 1000 var ikke noget. Et hvad? Ikke noget.
Er du død? Noget flyver op. Lad lige også mig få en flying Rainbow. Jeg kan se. Jeg ramte. Jeg fik ikke. Jeg kan fly en lucky block. Jeg kan fly en lucky block. Hvordan bruger man den her? Jeg står lige ved siden af dig! Wow! Jeg kommer ned, Void. Jeg kan ikke finde den der Void, men sådan. Det er faktisk lidt sjovt. Skader hun kun 5. Hvor meget var det, hun skader? Okay, du skyder mig ikke noget, Void. Rune, jeg kan ikke flyve mere, okay? Du flyver lige. Hår! Du håber ned, Void. Det kommer jeg også noget til dig. Nej, du må ikke skyde mig ned. Jeg kommer til dig! Nej! Skal vi slås noget Void, eller hvad? Vi slås! Vi slås! Nej, du må ikke skyde Hvem var du så god? Jeg er bare god! Faktisk, ja. Det er der. Der er faktisk noget, jeg gerne vil fortælle dig. Hvad er det? Jeg er snit! Er det kommet en ny YouTube? Det kommet en ny YouTube-kanal! Er den? Er den, man hører? Det er den anden, jeg er med. Ja, den er pissegod. Jeg er snit! Du lyver. Jeg ved, hvor kan du så skrive? Det gjorde bare ikke mod mig. Du er så irriterende. Jeg slet mod Sigurd, fordi han var så dumt. Jeg var tæt på at vinde over ham i det mindste. Nej, du var ikke overhovedet ikke. Men når du snyder. Ja, ja. Men husk at gøre mit Discord. Og ja. Det skal man ikke, når du snyder. Jo, gør det. Og så vi ses bare i næste video. Hej, hej. Du skal